Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal så jeg filme en Get Ready With Us, hvor at vi selvfølgelig gør os klar, lægger vores makeup. Det er ikke første gang, vi laver de her videoer. Vi har efterhånden filmet dem et par gange. Ja, vi har blandt andet filmet en sommerversion, og så en, hvor vi også har drukket lidt og hygget lidt. Og så nu laver vi sådan lidt en juleedition. Jeg har spurgt på min Instagram, Luca Love, om I vil stille os nogle spørgsmål. Så har vi planlagt lidt julehygge. Til at starte med, så synes jeg, at vi lige skal lave en kop te. Vi vil lave te, og hvis du har lyst, kan du jo gøre dig klar sammen med os. Vi er tilbage med te og med slik, og nu er det blevet tid til at lægge vores makeup. Det første jeg gør, er at jeg går ind og primer lidt, og der bruger jeg glow primer og en lidt bronzy drops. Jeg starter med altså cream bronzer fra Charlotte Tilbury. Og jeg går ind med lidt foundation. Så jeg tænker, at vi starter med første spørgsmål, og vi har valgt at bruge alle dem, der er julerelateret. Hvad er jeres største ønske i år? Min, det er nok en skoletaske fra Malene Biver, ellers... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg kender de der brune, der ligesom går ind i siden af de der... Hvad nu de hedder? Når på lægen. Ja, på lægen. Ja, en af de to ting. Urealistisk, så ønsker jeg mig virkelig de der samba i leopardprint. Den synes jeg er så flotte. En anden lille ting, jeg virkelig godt gad at have, det er den her, den hedder Billington Bag. Emilie Brittings mærke, jeg synes, den er ret fed, sådan også en army. Men jeg glæder mig til at se, hvad jeg får. Jul er lidt anderledes for mig i år. Jeg glæder mig ikke lige så meget. Jeg føler ikke, det er jul. Det har ikke rigtig føltes særligt julet. Der er ikke noget sne eller noget. Det er legit bare orkan. Ja. Jeg hedder den Pia eller sådan noget. Hedder den det? Jeg går lige ind med lidt concealer under the eyes. Jeg går også ind med lidt concealer. Okay, nu bliver jeg bare endnu mere bleg. Nu går jeg ind med lidt bronzer. Den samme så for at bruge lidt farve. Jeg kan begynde at bruge meget cream produkt. Jeg synes, det fungerer meget bedre. Jeg har også mig. Okay, så har vi, hvordan skal vi bruge vores juleaften? Så min juleaften, der skal jeg til Roskilde, eller Himmeløv, hjem til min onkel og tante. Og så jeg skal bare holde jul der med hele min fars familie. Jeg skal det samme, som jeg gør. Men jeg tror, det er 2 år siden. Der var jeg hjemme hos min kusine og fejre jul. Ja, det bliver hyggeligt. Jeg skal til Ishøj. Nå, nu bliver jeg lidt mere bronzed. Jeg bruger Rare Beauty. Ja, jeg skal også bruge den efter dig. Så tager jeg bare et prik. Sådan rimelig højt oppe. Jeg ligger sådan altid sådan lidt i midten, føler jeg. Lidt, jeg synes altid juleaften, det er så hyggeligt. Altså jeg glæder mig sådan lidt med i år. Jeg var virkelig syg sidste år, så jeg sad alene hjemme. Du havde også bare nytår. Ja, Super. Nå ja. Nytår og jul. Spændende, hvad vi får i gave. Næste spørgsmål, I har spurgt, er, hvad er vores yndlings juletradition? En julefrokost skal jo også godt være en tradition, yeah. At man holder julefrokost. Det er nok min ønske, det elsker jeg. Julefrokost. Der holder jeg med hele min familie. Så kommer de alle sammen hjem, og så også, hvis man gør det med venner. Jeg har lige holdt julefrokost med mine pigeveninder. Mega hyggeligt. Juletradition må nok bare være julemaden. Altså, jeg elsker julemad så meget. Altså, flæskesteg har også været min livret de seneste 10 år. Jeg synes også, der er mange sådan hyggelige traditioner og sådan noget med. Man har misselten eller sådan nogle små ting. Har du mødt nogen andre misselten? Nej. Nu tager så for at gå ind med lidt highlighter. Jeg bruger den for Rare Beauty. Og jeg bruger den for Charlotte Tilbury. Du er bare en smule. Jeg er ikke så fan af highlighter. Jeg elsker highlighter. Okay. Jeg tror, jeg hurtigt lige bruger en smule brow gel. Næste spørgsmål er, hvad er vores yndlings julefilm? Og der ved jeg 100% af, hvad jeg skal svare. Altså, mine er så kikset på en dag. Okay, 3, 2, 1. The Grinch. The Grinch? Den gamle version af det? Ja, den gamle version. Min er The Holiday. Altså med hende, ja. der bliver forelsket i ham der. Der er 2 par, de bytter hjem. Er det ikke hende, den lyshåret? Jo, kort lyshår. Ja. Det tror jeg faktisk, jeg har set. Jeg tager lige hurtigt lidt bronzer på. Jeg har set alle cringe julefilm, der eksisterer på Netflix. Så hun falder i søvn hele tiden, når vi ser film. Så ligger vi her i stuen. Vi ser en film, der går 20 minutter. Så var der vores yndlings julefilm, men så er der også nogen, der har spurgt om, hvad vores yndlings julesang er. Julesang? 3, 2, 1. Driving home for Christmas. Ellers så Last Christmas, den også. Super. Last Christmas er god, og man bliver aldrig træt af det. Jeg synes bare, Driving Home for Christmas, sådan, den minder mig om min mormor. Den var bare virkelig sådan om julemanden, faktisk. Driving home for Christmas. Er der en, der sidder og synger? Det er jo ikke julemanden, der synger det. Og vi har også lige spillet den i mit, på mit musikhold, så jeg bare hører den hele julen, og jeg bliver ikke træt af den. Det er så underligt. Jeg synes, den er så god. Mistletoe, synes du simpelthen? Ja, det er bare fordi, jeg elsker Justin Bieber. Justin Bieber? Bare fordi, jeg hører ikke rigtig julemusik. Og så er det bare sådan der, hvis jeg skulle sætte en sang på, så var det bare lige... Ved du hvad, jeg også synes, jeg går koldt og fejl. Ej, det kan jeg også godt lide! Den der var på glatbanen, der kom den i radioen. Fjorten det? Er koldt og fejl. Først lige tager den her. Der er nogen, der har spurgt, hvad er vores yndlingsjulekalender? Jeg synes, der er så mange gode. Jeg har 3 yndlings.
Du bliver nødt til at vælge en. Hvad er din top one? 3, 2, 1. Pyrus. Pyrus. Og sådan 5 sæsoner, den er jo røvlang. Det er lidt skørt. Jeg har den på DVD. Jeg vil lige hurtigt proppe noget blush på. Jeg synes pakken er, eller man kan jo se på, man kan se pakken, ikke? Der er jo også sangen. Uden en anden er ja, det. Det er min yndlings. Den oh er my også god. Fucking god. Har du hørt pakken drill? Er du klar? Nå, det har jeg hørt, det har jeg hørt. Det er virkelig dårligt. Det er fucking godt. Havde du flere julekalender? Jul i Valhall. Fucking god. Den er fucking den var der jo. Det var med den der, de nordiske guder, eller hvad de hedder. Ikke, den er bare sindssygt. Nissebanden. Hvorfor kan du lide de der 8 nummer? Fordi at jeg... Det er jo så dårligt kan se, hvis du skulle se det nu. Den er på 1982, og den er så god. Jeg kan godt lide den anden verden. Den er fucking god. Vidste I godt, at jeg er med i den anden verden? Ja, kulturer. Okay. Spot mig i den anden verden. Ja, den er fucking god, den er bare ikke så julet, men den er virkelig god. Jeg elsker sang. Åh, det er også en god. Så har vi fået, hvad vi skal lave i juleferien. Det er lidt forskellige ting. Jeg føler, at jeg siger mange ting, men ingenting. Jeg skal holde julefrokost med min klasse. Vi kunne ikke arrangere det dagene op til altså den 24. Så vi holder det her efter. Så skal vi være sammen med nogle af vores venner. Nå ja. Altså nu er juleferien også i gang, så jeg har også været i Tivoli. Og så skal vi jo være sammen, og så skal jeg også holde julefrokost. Skal jeg spise med mine venner og så videre. Bare være sammen med venner. Jeg har lagt lidt på mine læber, og jeg har brugt den her lip glow. Sådan mørk farve, og jeg har duppet meget lidt på. Og så bruger jeg min Clarins Lip Perfector. Ja, jeg tager lige det blush på. Jeg tager bare lidt af den her Benefit på min læber. Så er nogen, der spurgte i forhold til nytår. Nu går vi ind i 2024, om vi har noget nytårsforsæt. Jeg føler aldrig rigtigt, at det er noget, jeg dyrker så meget. De nytårsforsæt, jeg vil have, den første kommer jeg jo ikke til at have et par måneder efter. Nej. Og så har man jo glemt det, fordi så vil man noget andet en måned efter. For godt. Begynd i fitten. Det siger man altid. Træne. Nu tager jeg lige og sprøjter noget setting spray. Skal jeg gøre det med dig? Jeg kan ikke lide det. Kan du ikke lide det? Det er så rart. Ej, den dufter godt. Som vi altid gør, når vi lægger vores makeup, så får jeg anbefaler vores yndlingsprodukt, som vi har brugt i dag. Jeg tror, jeg er ude i Rare Beauty's Blush, men jeg synes virkelig, den her den er god, og jeg har den i farven Hope. Og mit yndlingsprodukt her, det er nok cream bronzeren fra Charlotte Tilbury, for den er bare virkelig god, også fordi jeg er begyndt at bruge sygt meget cream bronzer normalt, hvor jeg kun puderprodukter. Den er også god. Den er så god. Nu har vi jo lagt vores makeup, og vi tænkte, vi kunne lave en lille hyggelig juleleg. Ja, nej, skilte. Vi kommer til at nævne noget julemad, og så om det så er et ja eller nej, go, no go. Ja. Jeg tænkte, vi kunne være lidt sjovt. Men lad os starte med den vigtigste. Flæskesteg. Ja. Ja, elsker flæskesteg. Så er der and. Og det er nej. Jeg kan virkelig ikke lide and. Jeg synes, det smager mærkeligt. Næste, en klassiker. En omgang brune kartofler. Ej, ja, det er så ulækkert. Brune kartofler er min top 3 i yngre. Det er så ulækkert. Den næste, det er risalamang. Det får også et nej. Det er virkelig, det smager virkelig også dårligt. Næste er risengrød. Det smager godt. Oh, hvordan kan du ikke lide risengrød? Okay, det kan jeg så ikke sige. Hvordan kan du ikke lide risengrød? Nej, du siger, at jeg kan ikke sukker på en klat smør. Jeg synes nej. Så er der honninghjerter. Det er altså bare lækkert. Især dem for bæren, hvor der er en julemand i midten. Mm. Næste vi har er en omgang brun sovs. Ja. Brun sovs, det er det er bare lækkert nok. Altså, al julemad smager godt, hvis der er sovs på det. Og så har vi æbleskiver. Ja, det synes jeg bare ikke er særlig lækkert. Har I set Christoffer og ham der spiser en æblebombe, eller hvad der? Det må prøves. Så har vi lige juledrikkerier. Den første er selvfølgelig varm kakao. Hvem kan ikke lide varm kakao? Ja. Flødeskum og alt muligt. Det er jul i en kop. Så har vi snaps. Ja, det er et nej. Det smager jo ikke godt. Det er sjovt. Jeg ved du hvad, jeg tager støt. Ja. Det er faktisk ret klart. Og så har vi gløk. Det er jo virkelig ikke så lækkert. Ej, må det klart. Det er jo sådan, de der sådan varme, varme, eller hvad fuck yeah, der er i. Det var vores lille Get Ready With Us jule edition. Jeg håber, I kunne lide at følge med. Vores makeup er done. Jeg er blevet lidt mindre bleg i forhold til Sof. Det er fordi, hun sidder i skygge i mørket. Også fordi der kommer meget lys på. But, jeg håber, I alle får en mega god jul. Så skriv endelig, hvis I vil have flere Get Ready With Us. Husk at like og subscribe, tryk på klokken og alt det der. Så ses vi forhåbentlig i min næste video.